Jeg har ikke nogen lejekontrakt. Hvad gør jeg så? Ja, det hører vi faktisk rigtig mange lejere, der spørger os om, hvor de enten ikke har fået nogen lejekontrakt af deres udlejer, eller de ikke har fået en underskrevet lejekontrakt af deres udlejer. Og jeg kan godt forstå, at det er forvirrende, fordi hvad gør man, når man ikke har nogen lejekontrakt, man kan henholde sig til? Det, man først skal ind og kigge på og være sikker på, det er, om udlejer har en underskrevet version af begge parter. En aftale er først bindende, når den er underskrevet af både lejer og udlejer. Så det er det, man skal være sikker på. Hvis nu der ikke er udleveret nogen lejekontrakt, ja, så falder man tilbage på lejelovens almindelige regler. Og det er så her, hvor man er beskyttet bedst muligt. Det er derfor meget vigtigt, at man er opmærksom på, om udlejer skulle have en underskrevet version eller ej. Under alle omstændigheder, så er du beskyttet efter lejelovens regler, og det betyder, at din udlejer kan hverken smide dig ud, han kan ikke hæve huslejen eller noget tredje. Hvis du nu skulle være i tvivl om, hvad dine rettigheder er, så tag endelig fat i os og indgiv din sag gratis ind på vores hjemmeside. Du har et svar i løbet af 24 timer. Vi ser frem til at høre fra dig.